Mit navn er Mikkel. Jeg er teknisk tegner og arkitekt hos SiteUp. Grundlaget for en veldrevet byggeplads og byggeproces starter længe før det første hegn bliver sat op, og de første støvler rammer mudderet ude på pladsen. Vi laver skræddersyede foranalyser af byggeprojekter, og på baggrund af analysen designer vi modeller af byggepladsen og dens udvikling hele vejen igennem projektets levetid. 3D-modellen skaber et fælles vidensgrundlag for de forskellige aktører og kan bruges som koordineringsværktøj igennem hele projektet. Det første vi kigger på, når vi laver en foranalyse, det er, hvad er det for en type projekt, hvad er det, der skal bygges, hvor skal det bygges, og hvad er afgrænsningen for projektet. Grunden til, at vi laver de her analyser, er for at sikre, at vores leverancer kan komme hen til de rigtige steder, til de rigtige zoner, mest effektivt, og i forhold til sikkerhed er det for at prøve at gøre trafikken ensrettet ude på sitet, så at der ikke kommer til at være for meget bakkende trafik. Ved at sikre et optimalt flow rundt på pladsen, kan vi sikre, at vores materialer kan komme hen til de rigtige steder på de rigtige tidspunkter, og gøre det nemmere at overholde tidsplanen. Gevinsten ved at bruge de her analyser er, at du kan samle dine modeller på byggeriet og se risici, før de sker ude på pladsen. Det sikrer både mere optimalt flow, bedre effektivitet og mere sikkerhed.